Det er ikke så svært, som det lyder. Det her, det kunne... Hej alle, det er min bogtyve. Jeg vil spørge om det. Den to bog er Bluey og Brawl. Bluey er tegnefilm. Det også har bordspil og andre ting. Videos ligger det. Hej alle, det er min bogtyve. Jeg vil spørge om det. Det er to bog. Det er Bluey og Brawl. Bluey er tegnefilm. Men det også har bordspil og mange andre ting. Så, ja. Bluey handler om familie og 4 og forældre og 2 søstre. Det meste af Bluey er mandkarakter, så ja. Og Brawl er opskrift, det og er også har skridt for skridt. Det har mange forskellige brødskifte som baguette, og det også har pizza. Nej, er det pizza? Nej, det er pizza. Muffin, lille kage. Det lyder lækker, og det ser godt, så ja. Men jeg ikke har lavet den, eller bruge denne opskrift, så jeg ikke kan den. Men jeg synes, det er godt, så ja. Let's go home. My lunch today. Not so much, but it's okay.